Velkommen til et noget dybere filosofisk hjørne, som denne gang skal handle om den tyske filosof Immanuel Kant. Nærmere bestemt skal vi gennemgå to af hans bøger inden for det, man kalder for hans erkendelsesteori. Og jeg vil derfor tage fat i Kritik af den rene fornuft og så Prolegomena, som udkommer henholdsvis i 1781 og i 1783. Og ærnet i dag er at prøve at komme lidt mere ind i, hvad det er, som Kant han beskæftiger sig med. Først og fremmest formentlig som følge af, at han er blevet ansat som professor i logik og metafysik på Universitetet i Königsberg. Dernæst også for at finde ud af, hvad han egentlig får forklaret sig frem til i forhold til, hvad menneskets grundlæggende dispositioner, hvad angår erkendelse og erkendelsesprocesser som sådan, står og falder med. Lad os starte et sted. Kant siger om filosofi, at det er en idé om en mulig videnskab, som intetsteds er givet i det konkrete. Og vi søger af mange veje at nærme os filosofien. På et tidspunkt finder vi omsider en enkelt sti, tæt groet til i sanselighed. Før dette sker, kan vi ikke lære filosofi. For hvor befinder den sig? Hvem ejer den? Og hvordan kan man kende den? Kant har jo i flere år været optaget af de 200-300 års diskussioner, der har foregået på tværs af den engelske kanal mellem henholdsvis det, man kalder for empiristerne og rationalisterne. Over på de britiske øer, så har man diskuteret baggrundene for, at erkendelse og viden som sådan indtræffer. Og på de britiske øer, der er man stærkt overbevist om, at det i sidste ende står og falder med det, der betegnes som erfaringer. At sanseinput og sansebaserede erfaringer er det, der genererer forskellige former for idéer, refleksioner og i sidste ende menneskelig erkendelse og viden. Over på kontinentet, nærmere bestemt i Tyskland og i Frankrig og i Holland, der er man fast optaget af at bestemme, at der er noget nedlagt i udgangspunktet i mennesket, som muliggør, at at det sansebaserede input faktisk kan placere sig inden for rammerne af en eller anden form for mental setup. For eksempel har John Locke over fra de britiske øer sagt, at han mener, at mennesket grundlæggende er tabula rasa, det vil sige en tom tavle i udgangspunktet, og at sanseinputtene så gør sine forskellige indtryk hen ad vejen, som vi så har en eller anden form for hukommelse og idégenererende funktion i vores hjerne, som bearbejder og forvalter de her sansindtryk, kort sagt. Leibniz, den tyske metafysiker, er lidt optaget af, hvad det så er, den her tomme tavle egentlig er udgjort af. Og det er så som sagt blevet diskuteret frem og tilbage, og der er skrevet selvfølgelig flere afhandlinger og bøger om den her sag. Og Kant har læst sig op på det, og han vil ligesom gerne føre arven videre ind i den tyske oplysningstid, med særlig fokus på fornuftsbegrebet og forstanden og hele menneskets tænkningskapacitet, og måske også ovenikøbet mangel på samme. Kant er optaget af at følge Leibniz i udgangspunktet, men han er også optaget af at kigge lidt nærmere på, hvad det er, Hume får draget frem, når Hume, han ifølge Kant jo, sammenknytter årsag- og virkningsprocesserne, altså det, som vi kalder for kausalitetssammenhæng. Kant siger et sted i Kritik af den rene fornuft, at hvis man fjerner alt det, der stammer fra vores sanser, så bliver visse oprindelige begreber tilbage. Disse begreber må være kommet til fuldstændig uafhængige af erfaringen, i det de gør det muligt at sige mere om de genstande, der fremtræder for sanserne, end erfaringen kunne have oplyst. Det er det ene projekt. Det andet er, at han er også meget optaget af, hvordan det går med de unge i dag. Han siger, at vi kan overveje, om ikke unge mennesker, der tørster efter viden, kunne anvende deres tid meget bedre, hvis ikke de misbrugte den på den sædvanlige dogmatik, der på et tidligt tidspunkt opmuntrer dem til en overdreven, selvtilfreds omgang med tingene. Kommer vi tilbage til ham lidt. Men altså, i 1781 så udgiver han den her store bog, som er oversat til dansk, Kritik af den rene fornuft. Og den er jo på omtrent de her små 600 sider, og to år efter kommer Prolegomena, som er
som redaktionen her, der udgiver oversættelsen, siger, er, kan tænkes at forstås som en portal til, til Kants kritik af den rene fornuft. Altså en form for åbning, selvom den er skrevet efter kritik af den rene fornuft, er det en form for foretale, som ligesom gennemgår de samme temaer som kritik af den rene fornuft. Så det er de her to, jeg ligesom vil krydse med hinanden, når det kommer til stykket. Og Kant starter faktisk prolegomen her med at sige, at disse prolegomen er ikke til brug for disciple, men for fremtidige lærere. Og heller ikke disse skal de vejlede til at ordne foredraget af en allerede eksisterende videnskab, men derimod til først at opfinde selve denne videnskab. Kant er kort sagt meget optaget af at få fundet ud af, hvordan metafysik kan blive til en videnskab, og det ligger formentlig i kortene, når nu han er ansat som professor også til at varetage fag som metafysik. Og der vil han gerne gøre det til noget mere og til noget andet end en historietime, så at sige, hvor han fortæller om filosoferne primært opfattelse af Guds eksistens og Guds beviser osv. og andre forskellige typer af måder, hvorpå metafysikken har fundet sin form i forskellige filosofiske tekster fra helt tilbage til Platon og frem til Kants tid. Jeg vil simpelthen gøre metafysik til et mere lødigt fag. Til et videnskabeligt fag. Han starter med at skelne mellem nogle forskellige typer af domme, eller vidensområder, vil jeg kalde det, erkendelsesområder. Han snakker om det, han kalder for analytisk a priori domme, analytisk a priori viden, som for eksempel kan udtrykkes i et relativt banalt eksempel, som at alle ungkale er ugifte. Det er karakteriseret ved sådan en type udtalelse, at det for det første er en tautologi, kan man sige, det siger sig selv, og samtidig at det er ret sikker viden, kan man sige, men det bidrager ikke til nogen ny form for viden. Det er snarere en afklaringsdom. Det er ikke så meget en udvidende form for viden. Overfor der kan man sige, der har han at gøre med nogle andre typer af domme, som han kalder for syntetisk a posteriori domme, som typisk er empirisk orienteret domme, altså som er baseret i erfaring, og som samtidig bidrager med ny viden. Han er meget optaget af at krydse de her to vidensfelter, henholdsvis analytisk a priori domme, som for eksempel også to parallelle linjer skærer aldrig hinanden. Det ligger i begrebet parallelitet, at sådan er forholdet, kunne man sige. Og samtidig så syntetisk a posteriori domme, det er jo sådan nogle, som for eksempel, at på Grønland er der is. Det kan man sige er sandt, for så vidt at man går op regelmæssigt og lige iagttager, at det forholder sig stadigvæk sådan, også specielt i de her tider, kunne det være meget interessant at studere af andre grunde. Men det er også det, som Kant siger, er usikker viden i en vis udstrækning. Så han er meget optaget af hans første, så at sige, strenge diagonale træk, kan man sige. Det er produktionen af et nyt område, som man kalder for syntetisk a priori dommen. Det vil sige en form for en splejsning mellem analytisk a priori og syntetisk a posteriori dommen. Og pointen med den form for viden er jo, at den både har en høj grad af gyldighed, altså er en sikker form for viden, men samtidig også en ny erkendelse. Ny, sikker erkendelse må være den vej, vi skal gå. Og det er sådan set det, han er i gang med. Han mener, at han kan genkende utrolig meget inden for det, han kalder for den rene matematik. Men lad det nu lige ligge. Det er der stadigvæk store diskussioner omkring, for eksempel at 7 plus 5 lige 12. Om det er en analytisk a priori, altså om det er en tautologi, eller om det er en syntetisk a priori dom. Eller hævdelse, eller viden, når det kommer til stykket. Kant, lad os prøve at gå ind i kritikken rene fornuft her, og lad os se her, jeg har fundet nogle steder, hvor jeg synes, han er i forordet her, så siger han, at det handler om her blandt andet, at forstanden skal til at beskæftige sig med sig selv og med sin form. Og han pointerer, at det vil fremme en revolution i tænkningen, og at vi rent faktisk godt kan skabe objektet. Det er ikke uinteressant. Han går videre og siger, at det, som han betegner sin filosofi som værende, han kalder den for det første for en transcendental filosofi, en form for transcendental idealisme, som ikke glemmer selve tingen i sig selv. Han mener han også, at han har en realistisk orientering. Så kalder han det også for en kritik. Han siger, at kritikken er jo en transcendental kritik. Kritikken er snarere en nødvendig forløbig foranstaltning, der har til formål at fremme en grundig metafysik, forstået som en videnskab, og håber på, at det vil lægge grunden for et kommende metafysisk system. Længere henne hasarderer han imod, at grundighedens ånd
har været død og borte i Tyskland, men ikke er det så meget mere, men nu er den for en kort stund været druknet i tankefrihedens moderigtige og genialiske larm. Og der mener han, at dristige og klart tænkende mænd skal gå i gang med at betræde kritikkens tårnede veje, som man siger. En form for erkendelsesmæssig sendretssagelse ligger han op til i foråret. I hans indledning til det, der hedder indledningen til transcendentalfilosofien, snakker han om, at han vil skitsere en arkitektonisk mental opsætning, og han vil give en fuldstændig fortegnelse over de stambegreber, der udgør en ren erkendelse. Han siger så også, at transcendentalfilosofien er en filosofi om den rene spekulative fornuft. Hvilket jo selvfølgelig gør det spændende for os at følge med ind i. Vi kan lige kigge i prolegomen af, hvad der står her. Der er han jo optaget af. Han siger, allerede i paragraf 9 er han i gang med at sige, at findes, nemlig hvis den slet ikke indeholder andet end formen for den sansning, som i selve mit subjekt går forud for et hvert virkeligt indtryk. Lad os lige gå lidt tilbage her og se her, hvad er det, han er optaget af her. Han kommer fra, at han er optaget af det, der sker i mødet mellem sanseinputtet fra genstanden, fra tingene i sig selv, og så hvad det er, vi aktivt som erkendte væsener bidrager med os. Vi er med til at forme, så at sige, materialiteten, for at sige det meget kort. Som man siger, allerede i den første del i det, der overordnet set betegnes som den transcendentale elementare lære. Skal vi lige frem til den. Den transcendentale logik. Her snakker han om, at... undskyld, jeg har lige sprunget lidt for langt frem. Lad os gå frem til lidt tilbage til den transcendentale æstetik, som knytter sig til det, som man i prolegomena kalder for... det transcendentale hovedspørgsmål, nummer 1, hvor ledes af ren matematik mulig. Inden for den, der snakker han om to grundlæggende anskuelsesformer, nemlig tid og rum, som vi på mange måder ikke kan undsige os, ikke at være det, der præger vores erfaring af tingene. Vi er nødt til, siger han, at der må være noget, som aktivt bidrager med at påvirke tingene, som den viser sig for os. Der er noget, som vi medinddrager. Han snakker om det, han kalder for den ydre sans i rummet og den indre sans. Han siger, at man kan ikke forestille sig tiden som noget ydre, så lidt som rummet kan forestille sig som noget inde i os. Kan det også kendt for at sige, at mennesket eksisterer ikke i tiden, men tiden eksisterer i mennesket? Og pointen er jo sådan set her i hans nøje analyse af erkendelsesprocessen som sådan, og samtidig det, som man kalder for mulighedsbetingelserne for erfaring overhovedet, og erkendelse som sådan overhovedet, der tager han det ligesom i tre tempi. Først og fremmest de her to anskuelsesformer, at for at noget kan vise sig for os, så rumliggøres det, så at sige, så formgives det inden for det, som vi aktivt bidrager med. Vi anskuer det, i den forstand formgiver vi den her pågældende genstand. Men samtidig giver vi også, eller det bevæger, siger han, inde i vores sind en tidsmæssig varighed via den kontakt. Så det han hurtigt kommer frem til, eller ikke så hurtigt, det tager pænt mange sider, før han kommer til anden del af kritikken den rene fornuft, og det som i prolegomena hedder det transcendentale hovedspørgsmål part 2, del 2, nemlig for spørgsmålet af, hvordan er ren naturvidenskab mulig. Så går han i gang med det, han kalder for sin afdækning af vores forstand. Han siger, forstanden evner ikke at anskue. Sanserne evner ikke at tænke. Kun når de forsones, opstår erkendelsen. Så det vil sige, at når vi via vores sanseapparatur, så at sige, anskuer eller formgiver den pågældende genstand i tid og rum, så er det jo ikke nok til, at vi har foretaget os en erkendelse af den pågældende sag. Vi skal have en forstand til aktivt at yderligere tænke og præge i den forstand den pågældende genstand, som vi har inden for skåbet. Og her der får han så mageløst for han fremdyrket det såkaldte kategoriskema, som i den her oversættelse af kritikken rene fornuft befinder sig på side 99 og kan eksplicit jo... fortæller om sin inspiration og sin gæld for Aristoteles, og her befinder den sig lidt længere fremme. Den befinder sig heroppe omkring på, hvor har vi den henne? Her, på side 66.
Og den er interessant, fordi at det er de 12 kategorier, jeg plejer at sige, de 12 stempler eller vektorer, som vi har at gøre godt med i vores forstand. Det er dem, hvormed vi begriber. Det er de rene begreber, hvormed vi fatter og begriber tingene, som de viser sig for os. Og det er altså nogen, som han så at sige, deducerer sig frem til i Kritik af den rene fornuft. Han kommer lidt hurtigere omkring det i prolegomen, men det er også en kortere udgave, kan man sige. Og dem vil jeg gerne lige liste op. Han siger, at der er 4 overbegreber, som vedrører det, han kalder for den transcendentale tabel over forstandsbegreberne. Vi er altså inde i det, der hedder den transcendentale analytik. Og efter kvantiteten, siger han, som er et overkategori for 3 af forstandsbegreberne, så har vi enhed, vi tænker i enhed, altså i mål, vi tænker i flerhed, altså i størrelser, vi tænker i alhed, skråstreg totalitet, og det er det, han sat i parentes som helheder. Den anden overkategori kalder han for kvalitet, og her har han betegnet realitet, negation, begrænsning, skråstreg indskrænkning, som de begreber, vi bruger aktivt til at få tingene til at vise sig for os, som noget bestemt. Den tredje overkategori kalder han for relationen, og den er defineret i og for sig ud fra 3 underkategorier, ikke? Substans, årsag og fællesskab. Og her kan vi finde kausalitetsbegrebet, altså årsag, som han er blevet inspireret fra David Hume, den skotske empirist. Den sidste overkategori er modaliteten, altså gradstænkningen, kan graduere tingene, har han defineret ud fra mulighed, eksistens og nødvendighed. Og det er klart, det ville være super smukt, tror jeg, hvis det var, jeg kunne redegøre for hans måder at komme frem til de her 12 rene forstandskategorier, som man kan sige. Pointen er, det vil jeg så ikke gøre desværre, pointen er, at det synes jeg er rigtig svært for nu at være ærlig, men han arbejder på at udlede de her 12 forstandskategorier med henblik på at få afdækket først og fremmest, hvorfor ren naturvidenskab er mulig, og dernæst for at finde ud af, hvad det er, vi sådan set har med, kunne man sige, mental software, altså hvad der er på den tomme tavle, når det kommer til stykket, som gør, at indtrykkene lander sig på den måde, som de nu gør, som gør, at vi er i stand til at begribe dem. Og det er altså ikke nogen begreber, han mener, der er kommet til os via induktioner, så at sige, via sansebaserede oplevelser eller processer som sådan. Det er noget, som udgør vores setup fra begyndelsen af de her 12 forstandskategorier. Så nu har vi altså at gøre med 2 anskuelsesformer, benævnt som tid og rum, betegnet inden for den del i Kritik af den rene fornuft, der hedder den transcendentale æstetik. Og så har vi at gøre med 12 forstandskategorier, med 4 overkategorier, kvantitet, kvalitet, relation og modalitet, som er det, der udgør vores forstandsaktivitet, når det kommer til stykket. Og det er altså nogen, som vi ikke kan undsige os at have med at gøre. Det er sådan set det, der bestemmer os som et erfarne og også erkendende væsen. Og samtidig er det også det, der mener, der muliggør, at både ren matematik og den rene videnskab er mulig overhovedet. Det næste, han så er optaget af, det er klart, at vi befinder os selvfølgelig her i det, han kalder for det aprioriske. Vi befinder os her på det transcendentale niveau, på det, der forudsætter, at erfaringer og erkendelser er mulige. Han er i gang med at afdække vores, kan man sige, vores mentale bagage. Ikke sådan historisk set eller psykologisk set som sådan, men vores kognitive software. Men han er også optaget af en anden ting, han er optaget af, hvad det er, der ligesom, at det ligesom knytter sig til. Og der kan man finde for eksempel på side 117 i Kritik af den rene fornuft, han er optaget af at bestemme en eller anden form for enhed, som forbliver den samme. Altså en art jeg, kunne man sige, eller et jeg-begreb hos Kant, et selv, en bevidsthed. Han siger, at den oprindelige og transcendentale betingelse er nu ikke andet end den transcendentale apperception. Og der har han inspireret af Leibniz, så han siger længere nede på samme side, den rene, oprindelige, uforanderlige bevidsthed vil jeg nu benævne den transcendentale apperception. Og det er den, han tænker, som værende det nødvendige og logiske grundprincip, som gør, at der er nogen, der så at sige, har de her erkendelser. Det, der er i gang, altså han kalder det faktisk også længere henne for den transcendentale perceptionssyntese, fordi det er en, han forestiller sig, at det er en enhed, der fortløbende så at sige, reproducerer sig selv omkring sig selv, syntetiserer, binder sammen til sig selv. Han er meget optaget af de her forbindelser, tankeforbindelser, de her hvad kan man sige, kognitive og forstandsmæssige forbindelsesaktiviteter i vores, hjerneaktivitet.
Og det er ligesom det, udover at han selvfølgelig runder hele den transcendentale analytik af med at forsøge at begrunde sine forstandskategorier, så går han videre til den tredje del i Kritik af den rene fornuft, som er jo det sådan set, det hele handler om. Kritik af den rene fornuft handler jo om at nå til fornuftens niveau, og her bestemmer han sådan set det, som er det, han kalder for den transcendentale dialektik. Og det er også her, det kan se på den her side her, skal måske lige finde, det er jo en stor bog at finde rundt i, kan man sige, ikke? Den her på side 244 starter den transcendentale dialektik med et afsnit, der hedder om den transcendentale illusion. Og det her, han går i gang med sin kritik, kan man sige, af fornuften. Han går faktisk også på den måde i gang med at kritisere den traditionelle metafysik, fordi han er optaget af at få afdækket om for eksempel sådan nogle tekster og tanker omkring sjælens udødelighed, om verdens sammensætning som helhed og om Guds eksistens som sådan, er noget, som man strengt taget kan tillade sig at hæve det med sikkerhed. Han mener jo, at det er noget, som vores forstand kvæg det forhold, at vi har de der 12 kategorier, jeg går godt med, at vi ikke er i stand til at fatte det, vi ikke er i stand til at begribe det. Og det vil sige, at de tre, og det ligger også i metafysikkens begreb, at det er noget, der går ud over fysikken, ikke? Altså ud over naturvidenskaben som sådan. Så derfor er han optaget af at finde ud af, hvordan den her fornuft, altså vores fornuft fungerer. Han mener, at den har to sider i sin aktivitet. Den har en samordnende aktivitet, som man også knytter an til hans refleksionsbegreb, nemlig at koordinere, så at sige, hvordan vores forstand arbejder med de her 12 forskellige kategoriale processer i forhold til at bestemme ting, som den viser sig for os i tid og rum, ikke? Efter anskuelsesformernes bearbejdning af tingen i sig selv for os. Han siger, at den fornuften har så at sige en immanent orientering i forhold til forstandsaktiviteten, men den opererer jo med idéer, siger han, den har også en, altså vores fornuft, den har også en transcendent orientering, og det er der, han mener, at vi har at gøre med transcendentale illusioner, siger han, vi har at gøre med fornuftens tøjlesløshed. Han kan spore, at der eksisterer samlet set tre grundlæggende fornuftsidéer, som fornuften har, og ligesom har blotlagt op igennem filosofihistorien primært, ikke? Og dem samler han sådan set i det tredje transcendentale hovedspørgsmål her i Prolegomena, som jo har underspørgsmålet, hvorledes er metafysik overhovedet muligt, og det er så også det, der i den kritik af den rene fornuft hedder den transcendentale dialektik. Lad os nu bare tage den fra Prolegomena-siden, fordi den er forholdsvis lidt mere enkel, ikke? Sådan en portal, så at sige, ikke? Den første fornuftsidé, den første form for metafysik, kan man sige, det er det, han kalder betegner for den første transcendentale idé, det er det, han kalder for den psykologiske idé. Altså ideen om, at der er et jeg, ideen om, at der er en sjælens udødelighed, eller en sjæl som sådan, det kan vi strengt taget ikke vide, vi kan faktisk ikke fatte det, vores forstand, så at sige, kan ikke inkorporere det, fordi det kan ikke komme igennem erfaringen, vi kan ikke erfare det jeg, som vi erfarer det pågældende jeg med, så at sige. Så vi har faktisk en spaltning i jeget hos Kant, vi har at gøre med et såkaldt empirisk jeg, altså det sansebaserede jeg, det jeg kan iagttage, eller jeg kan iagttage igennem alle andre iagttager det osv. Men det der iagttager, at jeg iagttager det, det kan jeg ikke erfare som sådan. Det er en logisk nødvendig forudsætning, som i øvrigt Husserl og andre spiller videre på frem efter i tiden. Den grundlæggeren af den moderne filologi, ikke, og Heideggers lærermester Edmund Husserl snakker også om det transcendentale ego. Men den psykologiske idé i og for sig er det, som han betegner som et regulativt princip. Ikke? Det er med til at regulere den måde, hvorpå vi befærder os rundt i vores tilværelse. Det er ikke et konstituerende princip, som man mener, at forstandskategorierne og anskuelsesformerne udgør. Så har han så den anden store idé, altså den anden transcendentale idé, det her, det han kalder for de kosmologiske idéer, hvilket slet ikke er uinteressant i forhold til i dag, og hvordan vi opfatter verden som helhed. Han siger, at der findes en interessant fejlslutning, der findes nogle konflikter i vores fornuft, hvad angår de kosmologiske idéer, når han spørger det historisk. Han siger, at der er jo nogen, der mener, at verden i tid og rum har en begyndelse. Altså, der er en grænse i udgangspunktet. Der er også nogen, der mener, at verden i tid og rum er uendelig. Og det er jo selvfølgelig, så at sige, et dialektisk forhold, eller strengt taget, der er en konfliktuel relation derimellem, ikke? Fordi man kan ikke hæve det ene, og så også det andet samtidig i hvert fald. Så det deler sig. Sætning 2 hedder, at alt i verden består af enkelte dele, det vil sige helt ned til mindste detaljer, fra atomer til kvarker og kvanter og hvad ved jeg.
Og så er der mange, så er der andre, der mener, at der ikke gives enkelte dele, men snarere mere det, man vil måske gå fra partikulær teorien eller til bølgeteorien, at alting hænger sammen i større og større ordner. Det er jo også i sig selv modsætningsfyldt, ikke, de to hævdelser. Den tredje antinomi, som man kalder det, det er, at der i verden gives årsager ved frihed. Altså at ideen om den frie vilje, det er en klassisk diskussion inden for filosofihistorien, ikke? Forholdet mellem fri vilje og determinisme. Og han mener, på den anden side, så er der en masse, der mener, at der ikke er nogen frihed, men alt er det, som Kant betegner for natur. Det vil sige, at alt har en nødvendig konsekvens af de processer, der nu end foregår. Alt er, så at sige, genetisk kodet, og hvad deraf følges, kunne man sige, i forhold til i dag, ikke? Der ligger selvfølgelig også en klassisk diskussion derimellem med frihedens trængsel, så at sige. Ikke? Er det muligt at forestille sig, at man kan bryde ind i, med en ny årsagskæde, så at sige, i en gældende, determineret orden? Den fjerde sætning, den fjerde antinomi, kalder han for på den ene side, at i verdensårsagernes række er der et eller andet nødvendigt væsen. Altså det, vi måske i dag vil sige, at i dag... er der noget, at alt sker med nødvendighed, så at sige, en eller anden form for skæbne, der er ligesom en, ikke et væsen, men en eller anden form for skæbnesvanger konsekvens af, hvad det er, der sker, hvad det er, der foregår. Og så er der alle de andre, så at sige, strengt taget, som mener, at der er ikke noget i det i verden, der sker med nødvendighed, men alt sker i tilfældighed, af tilfældighed. Det vil sige, at vi har mere over i en kaosteoretisk tankegang, ikke? Alt er... et spørgsmål om tilfældigheder, når det kommer til stykket, og så lægger vi altså mening ind i det. Det er så en anden historie. Men pointen er bare, at den fjerde antinomi er også to grundforskellige synspunkter på verden som sådan. Og samlet set, så er de her fire antinomier under betegnelsen de kosmologiske idéer, er sådan set bare det, han betegner som endnu et træk ved vores tøjlesløse fornuft. Specielt når det er, at nogen eller vi begynder at hæve det med lige så høj grad af sikkerhed, som det, som vi via vores forstandsaktivitet og vores anskuelsesformer påberåber os gyldig viden i forhold til. Den sidste fornuftsidé, som man bearbejder i kritikken af den rene fornuft under den transcendentale dialektik og her i det tredje hovedspørgsmål, ikke, det er den teologiske idé. Det er ideen om et højere væsen, en form for Gud osv., og der stiller han sig jo kritisk over for det, så det han mener det er, altså i hvert fald for i forhold til at gøre det til en videnskab på naturvidenskabens grund som sådan, ikke? Fordi vi strengt taget heller ikke kan begribe, altså vi kan ikke med vores forstand fatte et højerestående væsen som sådan. Så meget af det overlader han, det som vores fornuft har været optaget i historien, mener han overlader han henholdsvis til etikken, hvad angår friheden, kommer han tilbage til den praktiske fornuft, og til religionen som sådan, når det kommer til stykket. En anden interessant bemærkning, synes jeg, det er jo, at han... har jo sat sig for at forsøge at fremskrive nogle syntetiske priori, og det han mener, han får beskrevet her i kritikken rene fornuft og prolegomena, det er jo en lang række af nødvendige betingelser for erfaringen overhovedet, og det er klart, det er blevet diskuteret frem efter, ikke? Om hvorvidt han har fat i den lange ende. Mange mener, han selvfølgelig får afdækket og får lagt en ny grundsten, som senere hen bliver kanaliseret over, kan man sige, sprogpsykologi i kognitionsvidenskaben osv. Hele den her interesse er at aflægge betingelserne for, hvorfor vi tænker, som vi nu end tænker, og erfarer og erkender tingene, som vi nu end gør. Og der tænker jeg ikke nødvendigvis kun i forhold til de her mere socialkonstruktionistiske forforståelser og kontekstualiserede bestemmelser af, hvorfor vi nu agerer, som vi gør. Men simpelthen fordi Kant, kan man sige, er vel ikke andet end en kognitiv repræsentant. Ikke? Han repræsenterer en kognitiv konstruktivisme, ikke? Forstået på den måde, at vi kognitivt, mentalt bearbejder tingene, som de viser sig for os. Derfor er selvfølgelig det ulykkelige tilfælde også, kunne man sige, strengt taget erkendelsesteoretisk, at vi aldrig nogensinde kan komme til at erfare virkeligheden, som den er i sig selv, men kun for så vidt den repræsenterer sig for os, qua det forhold, at vi har en lang række kategorier, som Kant kalder det, en lang række begreber, som vi både kan afdække love på baggrund af, fordi de svarer til nogle af de love, der er i naturen. Vi har dem nemlig til at kunne afdække dem med det vi nu har, det er hans forsøg, ikke? Så det ikke bare bliver det, han kalder for en kritisk idealisme, så at sige, der lukker subjektet omkring sig selv. Det er en meget vanskelig manøvre, han arbejder med i forhold til det, at prøve at sige, at det han faktisk prøver at afdække, det er noget, som også har en objektiv gyldighed, ikke? Og ikke kun en subjektiv beskaffenhed. Men vi kan jo prøve lige at orientere det her i retning af en mere praksis- og nær anvendelsesorientering af de her 12 forstandskategorier. Vi kan jo prøve for eksempel at tage sådan et eksempel som lykken.
vi kan prøve at sige kvantitativt bestemt, ikke? Hvis vi tænker den inden for den kvantitative side i vores forstand, findes der én lykke, findes der flere lykker, findes er alt lykkeligt, ikke? Er alt det, der sker, vi kan jo tænke lykken som det hele, når det kommer til stykket. Nogen kan i hvert fald, ikke? Vi kan tænke lykken kvalitativt, ikke? Hvad er lykkens realitet? Er lykken realistisk? Hvad er dens negation? Hvad vil det sige at være ulykkelig? Hvad er ulykken som sådan? Hvad begrænses af lykken? Hvad begrænser lykken som sådan? Vi kan tænke den relationelt. Hvad er lykkens substantialitet? Hvad er lykkens væsen? Hvad er lykkens essens, når det kommer til stykket? Hvad er lykkens kausalitet? Hvad forårsager lykken? Både hvad bevirker, at lykken opstår? Og hvad er konsekvensen, så at sige, at lykken er til stede? Hvad er lykkens fællesskab? Hvad er det lykkelige fællesskab? Hvad er det lykkelige rum af relationer som sådan? Hvad er lykkens modalitet? Lykken i grader mere eller mindre lykke? Hvad er lykken som en eksisterende faktor? Og for Kant er eksistens et spørgsmål om at bevæge sig ud over sig selv. Hvad er lykkens som proces, så at sige? Hvad er lykkens mulighed? Hvilke muligheder har lykken? Og hvad er lykkens nødvendighed? Hvilke nødvendigheder har lykken? Det er et forsøg på at applicere de her forstandskategorier, som ifølge Kant vi alligevel ikke kan komme udenomkring. Og som samtidig udgør det, som man kalder for de rene begreber i forhold til erkendelse som sådan. Jeg kommer med vilje heller ikke ind på hans refleksionsbegreb. Det kan man nærmere studere i forholdet imellem forstands, altså man kan sige, i forholdet imellem, eller i overgang i bevægelsen imellem, i kritik af den rene fornuft, imellem den transcendentale analytik og den transcendentale dialektik, altså i forholdet af det, jeg kalder dramatikken mellem forstanden og fornuften, der ligger vores refleksionsprocesser, og dermed også Kants refleksionsbegreb, og betegner fire forskellige akser, hvor omkring refleksionen genereres. Men det kan man selv læse nærmere ind i kritik af den rene fornuft. Så jeg vil slutte af med et citat fra Kant her, som jo viser hans strenghed også, ikke, i temperament. I en tid, hvor man i højere grad mener at kunne påvirke sindet med smægtende sentimentale følelser eller højdragende, svulstige anmagelser, som snarere får hjertet til at visne frem for at styrke det, end gennem en super og ærlig forestilling om pligten, der er bedre afstemt med den menneskelige ufuldkommenhed og fremskridtet i godhed, så er det mere påkrævet end nogensinde tidligere at gøre opmærksom på den kritiske metode. Så tiden er kommet endnu en gang til kritisk reflekteret selvransagelse. Tak for det, Kant. Velkommen til et noget dybere filosofisk hjørne, som denne gang skal handle om den tyske filosof Immanuel Kant. Nærmere bestemt skal vi gennemgå to af hans bøger inden for det, man kalder for hans erkendelsesteori. Og jeg vil derfor tage fat i kritik af den rene fornuft og så prolegomena, som udkommer henholdsvis i 1781 og i 1783. Og ærnet i dag er at prøve at komme lidt mere ind i, hvad det er, som Kant han beskæftiger sig med. Først og fremmest formentlig som følge af, at han er blevet ansat som professor i logik og metafysik på Universitetet i Königsberg. Dernæst også for at finde ud af, hvad han egentlig får forklaret sig frem til i forhold til, hvad menneskets grundlæggende dispositioner, hvad angår erkendelse og erkendelsesprocesser, som sådan står og falder med. Lad os starte et sted. Kant siger om filosofi, at det er en idé om en mulig videnskab, som intet sted er givet i det konkrete. Og vi søger af mange veje at nærme os filosofien. På et tidspunkt finder vi omsider en enkelt sti, tæt groet til i sanselighed. Før dette sker, kan vi ikke lære filosofi, for hvor befinder den sig, hvem ejer den, og hvordan kan man kende den? Kant har jo i flere år været optaget af de 200-300 års diskussioner, der har foregået på tværs af den engelske kanal mellem henholdsvis det, man kalder for empiristerne og rationalisterne. Over på de britiske øer, så har man diskuteret baggrundene for, at erkendelse og viden som sådan indtræffer. Og på de britiske øer, der er man stærkt overbevist om, at det i sidste ende står og falder med det, der betegnes som erfaringer. At sanseinput og sansebaserede erfaringer er det, der genererer forskellige former for idéer, refleksioner og i sidste ende menneskelig erkendelse og viden. Over på kontinentet, nærmere bestemt i Tyskland og i Frankrig og i Holland,
der er man fast optaget af at bestemme, at der er noget nedlagt i udgangspunktet i mennesket, som muliggør, at de sansebaserede input faktisk kan placere sig inden for rammerne af en eller anden form for mental setup. For eksempel har John Locke over fra de britiske øer sagt, at han mener, at mennesket grundlæggende er tabula rasa, det vil sige en tom tavle i udgangspunktet, og at sanseinputtene så gør sine forskellige indtryk hen ad vejen, som vi så har en eller anden form for hukommelse og idégenererende funktion i vores hjerne, som bearbejder og forvalter de her sanseindtryk, kort sagt. Leibniz, den tyske metafysiker, er lidt optaget af, hvad det så er, den her tomme tavle, den er udgjort af. Og det er så som sagt blevet diskuteret frem og tilbage, og der er skrevet selvfølgelig flere afhandlinger og bøger om den her sag. Og Kant har læst sig op på det, og han vil ligesom gerne føre arven videre ind i den tyske oplysningstid, med særlig fokus på fornuftsbegrebet og forstanden og hele menneskets tænkningskapacitet, og måske også ovenikøbet mangel på samme. Kant er optaget af at følge Leibniz i udgangspunktet, men han er også optaget af at kigge lidt nærmere på, hvad det er, Hume får draget frem, når Hume, han ifølge Kant jo, sammenknytter årsag- og virkningsprocesserne. Altså det, som vi kalder for kausalitetssammenhæng. Kant siger et sted i Kritik af den rene fornuft, at hvis man fjerner alt det, der stammer fra vores sanser, så bliver visse oprindelige begreber tilbage. Disse begreber må være kommet til fuldstændig uafhængige af erfaringen, i det de gør det muligt at sige mere om de genstande, der fremtræder for sanserne, end erfaringen kunne have oplyst. Det er det ene projekt. Det andet er, at han er også meget optaget af, hvordan det går med de unge i dag. Han siger, at vi kan overveje, om ikke unge mennesker, der tørster efter viden, kunne anvende deres tid meget bedre, hvis ikke de misbrugte den på den sædvanlige dogmatik, der på et tidligt tidspunkt opmuntrer dem til en overdreven, selvtilfreds omgang med tingene. Kommer vi tilbage til ham lidt. Men altså, i 1781 så udgiver han den her store bog, som er oversat til dansk, Kritik af den rene fornuft. Og den er jo på omtrent de her små 600 sider, og 2 år efter kommer Prolegomena, som redaktionen her, der udgiver oversættelsen, siger, er, kan tænkes at forstås som en portal til, til Kants Kritik af den rene fornuft. Altså en form for åbning, selvom den er skrevet efter Kritik af den rene fornuft, er det en form for foretale, som ligesom gennemgår de samme temaer som Kritik af den rene fornuft. Så det er de her to, jeg ligesom vil krydse med hinanden, når det kommer til stykket. Og Kant starter faktisk prolegomen her med at sige, at disse prolegomen er ikke til brug for disciple, men for fremtidige lærere, og heller ikke disse skal de vejlede til at ordne foredraget af en allerede eksisterende videnskab, men derimod til først at opfinde selve denne videnskab. Kant er kort sagt meget optaget af at få fundet ud af, hvordan metafysik kan blive til en videnskab, og det ligger formentlig i kortene, når nu han er ansat som professor også til at varetage fag som metafysik. Og der vil han gerne gøre det til noget mere og til noget andet end en historietime, så at sige, hvor han fortæller om filosoferne primært opfattelse af Guds eksistens og Guds beviser osv. Andre forskellige typer af måder, hvorpå metafysikken har fundet sin form i forskellige filosofiske tekster fra helt tilbage til Platon og frem til Kants tid. Jeg vil simpelthen gøre metafysik til et mere lødigt fag. Til et videnskabeligt fag. Han starter med at skelne mellem nogle forskellige typer af domme, eller vidensområder, vil jeg kalde det, erkendelsesområder. Han snakker om det, han kalder for analytisk a priori domme, analytisk a priori viden, som for eksempel kan udtrykkes i et relativt banalt eksempel, som at alle ungkale er ugifte. Det er karakteriseret ved sådan en type udtalelse, at det for det første er en tautologi, kan man sige, det siger sig selv, og samtidig at det er ret sikker viden, kan man sige, men det bidrager ikke til nogen ny form for viden. Det er snarere en afklaringsdom. Det er ikke så meget en udvidende form for viden. Overfor der kan man sige, der har han at gøre med nogle andre typer af domme, som han kalder for syntetisk a posteriori domme, som
typisk er empirisk orienterede domme, altså som er baseret i erfaring, og som samtidig bidrager med ny viden. Han er meget optaget af at krydse de her to vidensfelter, henholdsvis analytisk a priori domme, som for eksempel også to parallelle linjer skærer aldrig hinanden. Det ligger i begrebet parallelitet, at sådan er forholdet, kunne man sige. Og samtidig så syntetisk a posteriori domme, det er jo sådan nogle, som for eksempel, at på Grønland er der is. Det kan man sige er sandt, for så vidt at man går op regelmæssigt og lige iagttager, at det forholder sig stadigvæk sådan, også specielt i de her tider, kunne det være meget interessant at studere af andre grunde. Men det er også det, som Kant siger, er usikker viden i en vis udstrækning. Så han er meget optaget af hans første, så at sige, strenge diagonale træk, kan man sige. Det er produktionen af et nyt område, som man kalder for syntetisk a priori dommen. Det vil sige en form for en splejsning mellem analytisk a priori og syntetisk a posteriori dommen. Og pointen med den form for viden er jo, at den både har en høj grad af gyldighed, altså er en sikker form for viden, men samtidig også en ny erkendelse. Ny, sikker erkendelse må være den vej, vi skal gå. Og det er sådan set det, han er i gang med. Han mener, at han kan genkende utrolig meget inden for det, han kalder for den rene matematik. Men lad det nu lige ligge. Det er der stadigvæk store diskussioner omkring, for eksempel er 7 plus 5 lige 12. Om det er en analytisk a priori, altså om det er en tautologi, eller om det er en syntetisk a priori dom. Eller hævdelse, eller viden, når det kommer til stykket. Kant, lad os prøve at gå ind i kritikken rene fornuft her, og lad os se her, jeg har fundet nogle steder, hvor jeg synes, han er i forordet her, så siger han, at det handler om her blandt andet, at forstanden skal til at beskæftige sig med sig selv og med sin form. Og han pointerer, at det vil fremme en revolution i tænkningen, og at vi rent faktisk godt kan skabe objektet. Det er ikke uinteressant. Han går videre og siger, at det, som han betegner sin filosofi som værende, han kalder den for det første for en transcendental filosofi, en form for transcendental idealisme, som ikke glemmer selve tingen i sig selv. Han mener han også, at han har en realistisk orientering. Så kalder han det også for en kritik. Han siger, at kritikken er jo en transcendental kritik. Kritikken er snarere en nødvendig forløbig foranstaltning, der har til formål at fremme en grundig metafysik, forstået som en videnskab. Og håber på, at det vil lægge grunden for et kommende metafysisk system. Længere henne hasalerer han imod, at grundighedens ånd har været død og borte i Tyskland, men ikke er det så meget mere, men nu den for en kort stund været druknet i tankefrihedens moderigtige og genialske larme. Og der mener han, at dristige og klart tænkende mænd skal gå i gang med at betræde kritikkens tornede veje, som han siger. En form for erkendelsesmæssig sendretssagelse lægger han op til i foråret. I hans indledning til det, der hedder indledningen til transcendentalfilosofien, snakker han om, at han vil skitsere en arkitektonisk mental opsætning, og han vil give en fuldstændig fortegnelse over de stambegreber, der udgør en ren erkendelse. Han siger så også, at transcendentalfilosofien er en filosofi om den rene spekulative fornuft. Hvilket jo selvfølgelig gør det spændende for os at følge med ind i. Vi kan lige kigge i prolegomen af, hvad der står her. Der er han jo optaget af. Han siger, allerede i paragraf 9 er han i gang med at sige, at findes nemlig, hvis den slet ikke indeholder andet end formen for den sansning, som i selve mit subjekt går forud for et hvert virkeligt indtryk. Lad os lige gå lidt tilbage her og se her, hvad er det, han er optaget af her. Han kommer fra, at han er optaget af det, der sker i mødet mellem sanseinputtet fra genstanden, fra tingene i sig selv, og så hvad det er, vi aktivt som erkendte væsener bidrager med os. Vi er med til at forme, så at sige, materialiteten, for at sige det meget kort. Som man siger, allerede i den første del i det, der overordnet set betegnes som den transcendentale elementare lære. Skal vi lige frem til den. Den transcendentale logik. Her snakker han om, at... undskyld, jeg har lige sprunget lidt for langt frem. Lad os gå frem til lidt tilbage til den transcendentale æstetik, som knytter sig til det, som man i prolegomena kalder for... det transcendentale hovedspørgsmål, nummer 1, hvor ledes af ren matematik mulig. Inden for den, der snakker han om to grundlæggende anskuelsesformer, nemlig tid og rum,
som vi på mange måder ikke kan undsige os, ikke at være det, der præger vores erfaring af tingene. Vi er nødt til, siger han, at der må være noget, som aktivt bidrager med at påvirke tingene, som den viser sig for os. Der er noget, som vi medinddrager. Han snakker om det, han kalder for den ydre sans i rummet og den indre sans. Han siger, at man kan ikke forestille sig tiden som noget ydre, så lidt som rummet kan forestille sig som noget inde i os. Kan det også kendt for at sige, at mennesket eksisterer ikke i tiden, men tiden eksisterer i mennesket? Og pointen er jo sådan set her i hans nøje analyse af erkendelsesprocessen som sådan, og samtidig det, som man kalder for mulighedsbetingelserne for erfaring overhovedet, og erkendelse som sådan overhovedet, der tager han det ligesom i tre tempi. Først og fremmest de her to anskuelsesformer, at for at noget kan vise sig for os, så rumliggøres det, så at sige, så formgives det inden for det, som vi aktivt bidrager med. Vi anskuer det, i den forstand formgiver vi den her pågældende genstand. Men samtidig giver vi også, eller det bevæger, siger han, inde i vores sind en tidsmæssig varighed via den kontakt. Så det han hurtigt kommer frem til, eller ikke så hurtigt, det tager pænt mange sider, før han kommer til anden del af kritikken af den rene fornuft, og det som i prolegomena hedder det transcendentale hovedspørgsmåls part 2, del 2, nemlig ud fra spørgsmålet af, hvordan er ren naturvidenskab mulig, så går han i gang med det, han kalder for sin afdækning af vores forstand. Han siger, forstanden evner ikke at anskue, sanserne evner ikke at tænke, kun når de forsones, opstår erkendelsen. Så det vil sige, at når vi via vores sanseapparatur, så at sige, anskuer eller formgiver den pågældende genstand i tid og rum, så er det jo ikke nok til, at vi har foretaget os en erkendelse af den pågældende sag. Vi skal have en forstand til aktivt at yderligere tænke og præge i den forstand den pågældende genstand, som vi har inden for skubbet. Og her der får han så mageløst for han fremdyrket det såkaldte kategoriskema, som i den her oversættelse af Kritikken rene fornuft befinder sig på side 99 og kan eksplicit jo fortæller om sin inspiration og sin gæld for Aristoteles, og her befinder den sig lidt længere fremme. Den befinder sig heroppe omkring på, hvor har vi den henne? Her, på side 66. Og den er interessant, fordi at det er de 12 kategorier, jeg plejer at sige, de 12 stempler eller vektorer, som vi har at gøre godt med i vores forstand. Det er dem, hvormed vi begriber, det er de rene begreber, hvormed vi fatter og begriber tingene, som de viser sig for os. Og det er altså nogen, som han så at sige deducerer sig frem til i Kritikken af den rene fornuft. Han kommer lidt hurtigere omkring det i prolegomena, men det er også en kortere udgave, kan man sige. Og dem vil jeg gerne lige liste op. Han siger, at der er 4 overbegreber, som vedrører det, han kalder for den transcendentale tabel over forstandsbegreberne. Vi er altså inde i det, der hedder den transcendentale analytik. Og efter kvantiteten, siger han, som er et overkategori for 3 af forstandsbegreberne, så har vi enhed, vi tænker i enhed, altså i mål, vi tænker i flerhed, altså i størrelser, vi tænker i alhed/totalitet, og det er det, han sat i parentes som helheder. Den anden overkategori kalder han for kvalitet, og her har han betegnet realitet, negation, begrænsning, skråstreg, indskrænkning, som de begreber, vi bruger aktivt til at få tingene til at vise sig for os, som noget bestemt. Den tredje overkategori kalder han for relationen, og den er defineret i og for sig ud fra 3 underkategorier, ikke? Substans, årsag og fællesskab. Og her kan vi finde kausalitetsbegrebet, altså årsag, som han er blevet inspireret fra David Hume, den skotske empirist. Den sidste overkategori er modaliteten, altså gradstænkningen, kan graduere tingene, har han defineret ud fra mulighed, eksistens og nødvendighed. Og det er klart, det ville være super smukt, tror jeg, hvis det var, jeg kunne redegøre for hans måder at komme frem til de her 12 rene forstandskategorier, som jeg kan sige. Pointen er, det vil jeg så ikke gøre desværre, pointen er, at det synes jeg er rigtig svært for nu at være ærlig, men han arbejder på at udlede de her 12 forstandskategorier med henblik på at få afdækket først og fremmest, hvorfor ren naturvidenskab er mulig, og dernæst for at finde ud af, hvad det er, vi sådan set har med, kunne man sige, mental software, altså hvad der er på den tomme tavle, når det kommer til stykket, som gør, at indtrykkene lander sig på den måde, som de nu gør, som gør, at vi er i stand til at begribe dem. Og det er altså ikke nogen begreber, han mener, der er kommet til os via
induktioner, så at sige, via sansebaserede oplevelser eller processer som sådan. Det er noget, som udgør vores setup fra begyndelsen af de her 12 forstandskategorier. Så nu har vi altså at gøre med to anskuelsesformer, benævnt som tid og rum, betegnet inden for den del i kritik af den rene fornuft, der hedder den transcendentale æstetik. Og så har vi at gøre med 12 forstandskategorier med fire overkategorier, kvantitet, kvalitet, relation og modalitet, som er det, der udgør vores forstandsaktivitet, når det kommer til stykket. Og det er altså nogen, som vi ikke kan undsige os at have med at gøre. Det er sådan set det, der bestemmer os som et erfarne og også erkendende væsen. Og samtidig er det også det, Kant mener, der muliggør, at både ren matematik og den rene videnskab er mulig overhovedet. Det næste, han så er optaget af, det er klart, at vi befinder os selvfølgelig her i det, han kalder for det aprioriske. Vi befinder os her på det transcendentale niveau, på det, der forudsætter, at erfaringer og erkendelser er mulige. Han er i gang med at afdække vores, kan man sige, vores mentale bagage. Ikke sådan historisk set eller psykologisk set som sådan, men vores kognitive software. Men han er også optaget af en anden ting, han er optaget af, hvad det er, der ligesom, at det ligesom knytter sig til. Og der kan man finde for eksempel på side 117 i Kritik af den rene fornuft, at han er optaget af at bestemme en eller anden form for enhed, som forbliver den samme. Altså en art jeg, kunne man sige, eller et jeg-begreb hos Kant, et selv, en bevidsthed. Han siger, at den oprindelige og transcendentale betingelse er nu ikke andet end den transcendentale apperception. Og der har han inspireret Leibniz, så han siger længere ned på samme side, den rene, oprindelige, uforanderlige bevidsthed vil jeg nu benævne den transcendentale apperception. Og det er den, han tænker, som værende det nødvendige og logiske grundprincip, som gør, at der er nogen, der så at sige, har de her erkendelser. Det, der er i gang, altså han kalder det faktisk også længere henne for den transcendentale perceptionssyntese, fordi det er en, han forestiller sig, at det er en enhed, der fortløbende så at sige, reproducerer sig selv omkring sig selv, syntetiserer, binder sammen til sig selv. Han er meget optaget af de her forbindelser, tankeforbindelser, de her hvad kan man sige, kognitive og forstandsmæssige forbindelsesaktiviteter i vores, hjerneaktivitet. og det er ligesom det, udover han selvfølgelig runder hele den transcendentale analytik af med at forsøge at begrunde sine forstandskategorier, så går han videre til den, til den tredje del i Kritik af den rene fornuft, som er jo det sådan set, det hele handler om. Kritik af den rene fornuft handler jo om at nå til fornuftens niveau, og her bestemmer han sådan set det, som er det, han kalder for den transcendentale dialektik. Og det er også her, det kan se på den her side her, ups, skal måske lige finde, det er jo en stor bog at finde rundt i, kan man sige, ikke? Den her på side 244 starter den transcendentale dialektik med et afsnit, der hedder om den transcendentale illusion. Og det her, han går i gang med sin kritik, kan man sige, af fornuften. Han går faktisk også på den måde i gang med at kritisere den traditionelle metafysik, fordi han er optaget af at få afdækket om for eksempel sådan nogle tekster og tanker omkring sjælens udødelighed, om verdens sammensætning som helhed og om Guds eksistens som sådan, er noget, som man strengt taget kan tillade sig at hæve det med sikkerhed. Han mener jo, at det er noget, som vores forstand kvæg det forhold, at vi har de der 12 kategorier, jeg går godt med, at vi ikke er i stand til at fatte det, vi ikke er i stand til at begribe det. Og det vil sige, at de tre, og det ligger også i metafysikkens begreb, at det er noget, der går ud over fysikken, ikke? Altså ud over naturvidenskaben som sådan. Så derfor er han optaget af at finde ud af, hvordan den her fornuft, altså vores fornuft fungerer. Han mener, at den har to sider i sin aktivitet. Den har en samordnende aktivitet, som man også knytter an til hans refleksionsbegreb, nemlig at koordinere, så at sige, hvordan vores forstand arbejder med de her 12 forskellige kategoriale processer i forhold til at bestemme ting, som den viser sig for os i tid og rum, ikke? Efter anskuelsesformernes bearbejdning af tingen i sig selv for os. Han siger, at den fornuften har, så at sige, en immanent orientering i forhold til forstandsaktiviteten, men den opererer jo med idéer, siger han, den har også en, altså vores fornuft, den har også en transcendent orientering, og det er der, han mener, at vi har at gøre med transcendentale illusioner, siger han, vi har at gøre med fornuftens tøjlesløshed. Han kan spore, at der eksisterer samlet set tre grundlæggende fornuftsidéer, som fornuften har, og ligesom har blotlagt op igennem filosofihistorien primært, ikke?
Og dem samler han sådan set i det tredje transcendentale hovedspørgsmål her i i prolegomena, som jo har underspørgsmålet, hvorledes er metafysik overhovedet muligt, og det er så også det, der i den kritik af den rene fornuft hedder den transcendentale dialektik. Lad os nu bare tage den fra prolegomenas siden, fordi den er forholdsvis lidt mere enkel, ikke? Sådan en portal, så at sige. Ikke? Den første fornuftsidé, den første form for metafysik, kan man sige, det er det, han kalder betegner for den første transcendentale idé, det er det, han kalder for den psykologiske idé. Altså ideen om, at der er et jeg, ideen om, at der er en sjælens udødelighed, eller en sjæl som sådan, det kan vi strengt taget ikke vide. Vi kan faktisk ikke fatte det, vores forstand, så at sige, kan ikke inkorporere det, fordi det kan ikke komme igennem erfaringen. Vi kan ikke erfare det jeg, som vi erfarer det pågældende jeg med, så at sige. Så vi har faktisk en spaltning i jeget hos Kant. Vi har at gøre med et såkaldt empirisk jeg, altså det sansebaserede jeg, det jeg kan iagttage, eller jeg kan iagttage gennem alle andre iagttager det, osv. Men det, der iagttager, at jeg iagttager det, det kan jeg ikke erfare som sådan. Det er en logisk nødvendig forudsætning, som i øvrigt Husserl og andre spiller videre på frem efter i tiden. Den grundlæggende den moderne filologi, ikke, og Heideggers lærermester Edmund Husserl snakker også om det transcendentale ego. Men den psykologiske idé i og for sig er det, som han betegner som et regulativt princip. Ikke? Det er med til at regulere den måde, hvorpå vi befærder os rundt i vores tilværelse. Det er ikke et konstituerende princip, som man mener, at forstandskategorierne og anskuelsesformerne udgør. Så har han så den anden store idé, altså den anden transcendentale idé, det er det, han kalder for de kosmologiske idéer, hvilket slet ikke er uinteressant i forhold til i dag, og hvordan vi opfatter verden som helhed. Han siger, at der findes en interessant fejlslutning, der findes nogle konflikter i vores fornuft, hvad angår de kosmologiske idéer, når han spørger det historisk. Han siger, at der er jo nogen, der mener, at verden i tid og rum har en begyndelse. Altså, der er en sat en grænse i udgangspunktet. Der er også nogen, der mener, at verden i tid og rum er uendelig. Og det er jo selvfølgelig, så at sige, et dialektisk forhold, eller strengt taget, der er en konfliktuel relation derimellem, ikke? Fordi man kan ikke hæve det ene, og så også det andet samtidig i hvert fald. Så det deler sig. Sætning 2 hedder, at alt i verden består af enkelte dele, det vil sige helt ned til mindste detaljer, fra atomer til kvarker og kvanter og hvad ved jeg. Og så er der mange, så er der andre, der mener, at der ikke gives enkelte dele, men snarere mere det, man vil ske fra at gå fra partikulær teorien eller til bølgeteorien, at alting hænger sammen i større og større ordner. Det er jo også i sig selv modsætningsfyldt, ikke, de to hævdelser. Den tredje antinomi, som man kalder det, det er, at der i verden gives årsager ved frihed. Altså at ideen om den frie vilje, det er en klassisk diskussion inden for filosofihistorien, forholdet mellem fri vilje og determinisme. Og han mener, på den anden side, så er der en masse, der mener, at der ikke er nogen frihed, men alt er det, som Kant betegner for natur. Det vil sige, at alt har en nødvendig konsekvens af de processer, der nu end foregår. Alt er, så at sige, genetisk kodet, og hvad det er i følge, så kunne man sige, i forhold til i dag, ikke? Der ligger selvfølgelig også en klassisk diskussion derimellem med frihedens trængsel, så at sige. Ikke? Er det muligt at forestille sig, at man kan bryde ind i, med en ny årsagskæde, så at sige, i en gældende, determineret orden? Den fjerde sætning, den fjerde antinomi, kalder han for på den ene side, at i verdens årsagernes række er der et eller andet nødvendigt væsen. Altså det, vi måske i dag vil sige, at i dag... er der noget, at alt sker med nødvendighed, så at sige, en eller anden form for skæbne, der er ligesom en, ikke et væsen, men en eller anden form for skæbnesvanger konsekvens af, hvad det er, der sker, hvad det er, der foregår. Og så er der alle de andre, så at sige, strengt taget, som mener, at der er ikke noget i det i verden, der sker med nødvendighed, men alt sker i tilfældighed, af tilfældighed. Det vil sige, at vi har mere over i en kaosteoretisk tankegang, ikke? Alt er... et spørgsmål om tilfældigheder, når det kommer til stykket, og så lægger vi os så mening ind i det. Det er så en anden historie. Men pointen er bare, at den fjerde antinomi er også to grundforskellige synspunkter på verden som sådan. Og samlet set, så er de her fire antinomier under betegnelsen de kosmologiske idéer, er sådan set bare det, han betegner som endnu et træk ved vores tøjlesløse fornuft. Specielt når det er, at nogen eller vi begynder at hæve det med lige så høj grad af sikkerhed, som det, som vi via vores forstandsaktivitet og vores anskuelsesformer påberåber os gyldig viden i forhold til. Den sidste fornuftsidé, som man bearbejder i kritikken af den rene fornuft under den transcendentale dialektik og her i det tredje hovedspørgsmål, ikke, det er den teologiske idé.
Det er ideen om et højere væsen, en form for Gud og så videre. Og der stiller han sig jo kritisk over for det, så det han mener det er, altså i hvert fald for i forhold til at gøre det til en videnskab på naturvidenskabens grund som sådan, ikke? Fordi vi strengt taget heller ikke kan begribe, altså vi kan ikke med vores forstand fatte et højerestående væsen som sådan. Så meget af det overlader han, det som vores fornuft har været optaget i historien, mener han overlader henholdsvis til etikken, hvad angår friheden, kommer han tilbage til den praktiske fornuft, og til religionen som sådan, når det kommer stykket. En anden interessant bemærkning, synes jeg, det er jo, at han har jo sat sig for at forsøge at fremskrive nogle syntetiske apriori, og det han mener, han får beskrevet her i kritikken af den rene fornuft og prolegomena, det er jo en lang række af nødvendige betingelser for erfaringen overhovedet, og det er klart, det er blevet diskuteret frem efter, ikke? Om hvorvidt han har fat i den lange ende. Mange mener, han selvfølgelig får afdækket og får lagt en ny grundsten, som senere hen bliver kanaliseret over, kan man sige, sprogpsykologi i kognitionsvidenskaben osv. Hele den her interesse er at afdække betingelserne for, hvorfor vi tænker, som vi nu end tænker, og erfarer og erkender tingene, som vi nu end gør. Og der tænker jeg ikke nødvendigvis kun i forhold til de her mere socialkonstruktionistiske forforståelser og kontekstualiserede bestemmelser af, hvorfor vi nu agerer, som vi gør. Men simpelthen fordi Kant, kan man sige, er vel ikke andet end en kognitiv repræsentant. Ikke? Han repræsenterer en kognitiv konstruktivisme, ikke? Forstået på den måde, at vi kognitivt, mentalt, bearbejder tingene, som de viser sig for os. Derfor er selvfølgelig det ulykkelige tilfælde også, kunne man sige, strengt taget erkendelsesteoretisk, at vi aldrig nogensinde kan komme til at erfare virkeligheden, som den er i sig selv, men kun for så vidt, den repræsenterer sig for os, qua det forhold, at vi har en lang række kategorier, som Kant kalder det, en lang række begreber, som vi både kan afdække love på baggrund af, fordi de svarer til nogle af de love, der er i naturen. Vi har dem nemlig til at kunne afdække dem med det vi nu har, det er hans forsøg, ikke? Så det ikke bare bliver det, han kalder for en kritisk idealisme, så at sige, der lukker subjektet omkring sig selv. Det er en meget vanskelig manøvre, han arbejder med i forhold til det, at prøve at sige, at det han faktisk prøver at afdække, det er noget, som også har en objektiv gyldighed, ikke? Og ikke kun en subjektiv beskaffenhed. Men vi kan jo prøve lige at orientere det her i retning af en mere praksisnær anvendelsesorientering af de her 12 forstandskategorier. Vi kan jo prøve for eksempel at tage sådan et eksempel som lykken. Vi kan prøve at sige kvantitativt bestemt, ikke? Hvis vi tænker den inden for den kvantitative side i vores forstand. Findes der én lykke? Findes der flere lykker? Findes er alt lykkeligt, ikke? Er alt det, der sker, vi kan jo tænke lykken som det hele, når det kommer til stykket. Nogen kan i hvert fald, ikke? Vi kan tænke lykken kvalitativt, ikke? Hvad er lykkens realitet? Er lykken realistisk? Hvad er dens negation? Hvad vil det sige at være ulykkelig? Hvad er ulykken som sådan? Hvad begrænses af lykken? Hvad begrænser lykken som sådan? Vi kan tænke den relationelt. Hvad er lykkens substantialitet? Hvad er lykkens væsen? Hvad er lykkens essens, når det kommer til stykket? Hvad er lykkens kausalitet? Hvad forårsager lykken? Både hvad bevirker, at lykken opstår? Og hvad er konsekventen så at sige, at lykken er til stede? Hvad er lykkens fællesskab? Hvad er det lykkelige fællesskab? Hvad er det lykkelige rum af relationer som sådan? Hvad er lykkens modalitet? Lykken i grader mere eller mindre lykke? Hvad er lykken som en eksisterende faktor? Og for Kant er eksistens et spørgsmål om at bevæge sig ud over sig selv. Hvad er lykkens som proces, så at sige? Hvad er lykkens mulighed? Hvilke muligheder har lykken? Og hvad er lykkens nødvendighed? Hvilke nødvendigheder har lykken? Det er et forsøg på at applicere de her forstandskategorier, som ifølge Kant vi alligevel ikke kan komme uden omkring. Og som samtidig udgør det, som man kalder for de rene begreber i forhold til erkendelse som sådan. Jeg kommer med vilje heller ikke ind på hans refleksionsbegreb. Det kan man nærmere studere i forholdet imellem forstands, altså man kan sige, i forholdet imellem, eller i overgang i bevægelsen imellem, i kritik af den rene fornuft imellem den transcendentale analytik og den transcendentale dialektik, altså i forholdet af det, jeg kalder dramatikken mellem forstanden og fornuften, der ligger vores refleksionsprocesser og dermed også Kants refleksionsbegreb og betegner fire forskellige akser, hvor omkring refleksionen genereres. Men det kan man selv læse nærmere ind i kritik af den rene fornuft. Så jeg vil slutte af med et citat for Kant her, som jo viser hans strenghed også, ikke, i temperament. I en tid, hvor man i højere grad mener at kunne påvirke sindet med smægtende sentimentale følelser eller højdragende, svulstige anmagelser, som snarere får hjertet til at visne frem for at styrke det, end gennem en sober og ærlig forestilling om pligten, der er bedre afstemt med den menneskelige ufuldkommenhed og fremskridtet i godhed,
så er det mere påkrævet end nogensinde tidligere at gøre opmærksom på den kritiske metode. Så tiden er kommet endnu en gang til kritisk reflekteret selvransagelse. Tak for det, Kant.